gang er jeg sammen med Nikolaj igen. Fordi han giver nogle rigtig gode råd. Han har spillet det før. Ja. Den her gang har jeg selv øvet mig off-cam, så jeg burde faktisk kunne vise noget den her gang. I stedet for bare at rende rundt og se dum ud. Find ud af, hvordan man kan lave Molotov-ting. Og alt muligt awesome. Mm-hmm. Og murer og... Og så kan I se, at der er kommet cam på. Så jeg kan både se swag ud i in-game og... IRL. Ja. Jeg var bare lidt for bange sidst. Tror jeg. Jeg tror altså, er det ikke randomly generated hver gang? Jo, du ja. Starter et nyt sted hver gang. Så nu starter jeg for eksempel på sådan en cliff. Cliff, hvad hedder det? Awesome. Det kan jeg godt lide. Så det giver ikke rigtig nogen mening, vi finder i landen sådan alligevel. Nej. Eller det kommer an på, om du starter det samme sted selvfølgelig. Ja. Nej, jeg er i hvert fald ikke klar på en cliff, jeg vil ikke se. Jeg startede... Jo, det er jeg faktisk. Er du? Ja. Sådan lidt måske. Nå, men jeg startede ud tæt ved vandet eller sådan noget. Okay, også. Slet ikke. Ja, det er jeg. Nå, jeg jo, skal... der er vand hernede. Lol. Jeg går altså bagom, jeg går væk fra vandet. Okay. Du skal tage de der tasker der. Lol. What? Ja, jeg tager tasker. What the crap? Det er sådan, I believe I can fly. Du skal tage det der electronic ting der. Er det vigtigt at tage det? Ja, fordi du kan lave sådan nogle bomber, og så kan du craft med deres hoveder. Sæt dem sammen, og så kan du kaste dem. Helt freaking sikkert, mand. Hvorfor kan jeg ikke finde dem? Jeg fandt dem mega hurtigt sidst. De er sådan på siden. Ja. Oh, der, jeg har fundet dem nu. Boop, boop. Okay, så kører jeg. Og så bare begynder at lave en bål og sådan noget med det samme, der regner. Great. Jeg hører dem allerede. Nå, skal du væk af? Yep. Det er signalet. Men altså om dagen, der gør de jo ikke en rigtig noget som helst, gør de? Det kan de godt, hvis du kommer for tæt på, sådan. Men ellers, hvis du bare holder dig en god distance. Ja. Jeg tror bare lidt. Ej, jeg har fundet deres bøde og sådan noget. En lampe. Oh, jeg har fundet alt muligt fedt. Hvad? Snacks. Snacks? Ja. Og en freaking spyd. Nå, dem kan du bruge til at... Jeg føler lidt, at det ikke er dumt, at jeg har fundet det her. Betyder det ikke, at det bliver sværere? Nej, det gør det ikke. Hvis du har fundet sådan en spyd, så kan du fiske. Fedt, så skal jeg så meget fish. Okay, jeg kan se dem der. Det er bare ret tæt på det. Okay. Når de er tæt på, så kommer der sådan en mærkelig lyd. Ja, en klaverlyd. Ja. Det var her, jeg var, da jeg øvede mig. Off cam. Cirka. Men det kan jeg så ikke nu, hvor de er så tæt på. Jeg tror altså, det var dumt, at jeg tog det spyd der. Tror du? Det er ja. De sure. Det er virkelig... Jeg har aggro dem ret meget. Shit. Jeg løber lidt ind, og så starter jeg. Jeg gider ikke det der, ligesom sidste episode, hvor jeg bare render rundt hele tiden. Bare sådan finde et sted langt væk. Ja. Jeg gider heller ikke for langt væk fra det her nu. Det er en mega god ressource lige her. Prøv lige at sidde gennem bag træer til ham. Plus der er vand i nærheden, så hvis man får blod på, så kan man skylle det af. Og jeg tror, at de er væk. Jeg begynder at bygge her. Hvor er det henne? Op i sådan en kløft ned til en pool, så jeg har faktisk sådan en vippe. Okay. Jeg vil starte med at få lidt lyser. Shit, de er efter mig. Er det? Yep. Jeg har altid spydet, for jeg tror... Så kan du poke dem. Ja. Og husk også, de der Molotov cocktail, de er rigtig gode mod dem. Ja. De er mega dårlige til at... Man kan også sådan kite dem rundt om ens bål, fandt jeg ud i sidst. Hvad? Man kan sådan... Hvis de er efter en, bare gå om på den anden side af dit bål, så går de ind i ilden, og så stør de mega hurtigt. Helt sikkert. Det er virkelig OP. Det er også lidt, så man skal næsten bare sætte bål over det hele ens camp. Yep, og så bare når de kommer, så bare... Head up. Tror jeg godt. Og så fælder udenom ens mur. Så har vi ild. Så nogen sætter et par stykker af. Be-
begynder du, går du all in med hytten, eller? Ja, jeg finder lige til sted, ja. Jamen altså, tager du den store først, eller? Nej, jeg starter med den lille, og den er temporary. Ja, temporary ligefrem? Ja. Nå, jeg tager altså den mellemstore. Hvis der er mindst der sten her omkring, så kan jeg. Og så? Spooky music. Åh. What? What? Hvad så? Har det nakket dig? Hvad sker der, dude? Så er det bare stille. What? Dude. Ja. Har du fundet noget? This place. Er det godt? Åh, jeg får myrekryb. Hvad er det, sker der seriøst? Jeg kan godt se det. Åh, hvis du finder det her sted. Jeg tror ikke, jeg kommer til at gå rundt så meget rundt, efter jeg har... Nu har jeg sådan fundet camp. Ej, forklar lige, hvad der foregår. Undskyld. Hvad? Hvad har de imod tennisspillere? Har de nakket tennisspillere? Dude, det gør du også de der, du gør du de der camps, der er rundt omkring med der sådan nogle hytter, ikke? Jo. Er du gået derhen? Ja. Er du vanlig i det, mand? Jeg ved simpelthen ikke, men det er sådan en kæmpe by. Og... rundt omkring... Kom væk! Fuck, de er her! Ej, shit, de er også her nu. Jeg løber. Eller jeg tager bare spydt frem, jeg gider ikke det der. Hvis de gerne vil kæmpe, så værsgo. Fuck, de er glade for, kom. De er glade for, at jeg er her. Jeg kan kite den rundt den her ild, der tror jeg også, de brænder, hvis de kommer. Ved du hvad? Ved du noget, mand? Jeg skal altså hen til dig. Ja, ja. Det er sådan en, jeg tror det er høvding eller noget, han har sådan en grim... Okay, jeg kan kende ind i et træ. Ja. Ja, han bakker væk nu. Han får heller ikke lov. Problemet er, hvis vi bliver omringet. Jeg skal sætte mur rundt hurtigst muligt. Så jeg ved, at de kommer den der vej fra. Så kan jeg lige... Du har ikke forstået, hvad jeg lige har set. Jo, en død tennisspiller. Men, jeg går klar, hvad de har gjort ved ham? Ved dem? Nej. De har... Jeg ved ikke, hvad de har gjort, men de har... smadret dem med de der... hvad hedder sådan noget? Catcher der? Da. Og så... Ej, du blev simpelthen til at se det. Jeg tror, jeg er kommet til at skræmme ham lidt for meget væk. Jeg tror, han bliver sur på mig. Dude, hvis du ikke finder den nu, så bliver jeg blevet ned. Jeg bliver simpelthen nødt til at sende dig de optagelser, fordi det var godt nok. Fuck. Du optager os? Ja, jeg har også lige optaget. Jeg optog det. Du bliver simpelthen nødt til at se det, fordi er du sindssygt. Det var klamt. Nej. Åh, jeg fik ikke myrkryb. Og så er der sådan noget musik, sådan noget... Nu er han igen. Nu er der to. Skal jeg spyde frem igen, så? Jeg tror, de er klar til at angribe mig. Spyder ikke særlig godt. Er det ikke bedre end øksen? Nej. Hå, nu hopper man i træet. Det er ikke bedre end øksen. Hvorfor skal man så bruge det? Det er til at fange fisk. Lol. Okay, så tager øksen på igen. Det der virker som et godt sted, du valgt. Det lød ikke som et godt sted. Jo, det gør det ikke. Siden der er så mange. Men der er kun to. Men han hopper lige op i træet. Det er ikke så fedt. De er der bare for at skræmme dig. Ja, helt. Og nu angriber han faktisk. Han går virkelig tæt på. Han moonwalker ind i mig. Han angreb mig. Og jeg har en fugl på hånden, fordi den er lige sommer nu. Best timing, EU. Ja, nu blev jeg faktisk omringet. Tror du, jeg skal løbe? Ja, det vil jeg nok. Jeg løber. Hvorfor sådan her skete det ikke sidste spillet? Ej, jeg er også lidt dårlig. Er du for tæt på, eller hvad? Åbenbart. Det troede jeg ikke, jeg var. Hvis du bare kan sådan, hvis du kan slå en ihjel, så går de som regel væk. Er det rigtigt? Mm, jeg tror... så bliver de bange. Ja, fordi ham der, han slår mig faktisk. Han hoppede op på mig. Og det er noget, man kan blokere også. Ja, på... Hvis du holder dem... Inden begge to eller sådan noget, men... Det synes bare ikke, det virker. Det virker det ikke. Hvis du har... Jeg ved, du kan gøre det med deres arme og sådan noget, har jeg prøvet. Det er fucking mærkeligt. Han blev bange ham, da han angreb mig, så slog jeg efter ham, og så løb han. Nej, jeg skal huske lige at samle sten op.
tror jeg er kommet væk fra dem igen. Er du? Jeg er fredeligt her. Havde du lavet noget før? Nej, jeg kan se nogen dernede. Ja, jeg havde bare begyndt at bygge, men det tager ikke lang tid at bygge det. Whatever. Og nu går jeg tilbage mod det sted, tror jeg. Nej, det gør jeg ikke. Det går ved det her spil, det er ret nemt at farve vild. Ja. Og det kan være en god ting. Ja, altså så har de lavet det godt. Det er det, der er meningen, tror jeg. Hvad du er? Jeg har overtaget stedet igen. Jeg bygger bare videre der, hvor jeg var før. Oh. Ja, det skal jeg ikke. Det skal jeg ikke give a shit. Så hvis jeg bygger lige... Ej, du bliver nødt til at se det sted der. Det går nok for creepy. Men bygger du det der? Jeg bygger det næsten, hvad? 50 meter fra. Jeg vil også gerne lige se din reaktion. Fordi det var da godt nok bizarrt. Nå, hvor skal jeg sætte bålet så? Det må være lige uden for min... Der. Ja, jeg bygger bare videre. Ej, nu er de her igen. Ej, skal du have nogle tæsk eller hvad, hva? Ja. Ja, sådan der, mand. Og så sig til dine venner, at... Shit, du får slag, det er helt vildt. Jeg laver stadig skemedanning. Hvor meget HP har han lige, han skal have... Flygter han? Hvis han kan komme tilbage, så... Jeg tror faktisk, de her er uendelige. Ej, nu kommer der flere. Jeg tror ikke, det du sagde var rigtigt, det der med, at hvis man slår en. Som regel. Det er forskelligt. Timber! Okay, one shot, så døde jeg. Er du død? Ja. Så er det godt, så kan du få alle dine ting. Eller sådan flærker og alt muligt. Okay. Altså, jeg er sådan mega fredelig sted lige nu, jeg ved ikke. Det er et uheld. Okay, så må jeg se, om jeg rent faktisk kan finde den rigtige vej ud den her gang. For det gjorde jeg godt nok ikke sidst. Nej, jeg vil lade være med at gå op på de der stejle steder sådan. Ja. Men... Har du ikke en flashlight? Jeg har en lighter. Nu har jeg en flashlight, det havde jeg ikke sidst. Ja, brug den er meget bedre. Og det jeg gik op sidst, synes jeg. Don't. Ja. Jamen er det... Der er lidt, der ligger også nogle gode ting. Nå, man skal tage hook. Og tage den der flærgun også. Hvad er det? Ja, okay, jeg har fået flaggeren. Perfekt, mand. Den er mega OP, ikke? Jo, den har jo endelig skudt lige i øjeblikket. Seriøst? Ja. Ja, det vil sige, hvis du dropper den, så kan du tage den op igen, og så den refill ammo. Sweet. Hvad med en slumlug? Har den uendelig lys? Nej, men jeg ved ikke. To sekunder. Hvad, man har nogle batterier eller andet sted? Og jeg har rent faktisk fundet udgangen den her gang, tror jeg. Det er meget pænt af dem, de har givet mig min snack tilbage efter de har nakket. Men du siger, den der store monster er herinde og grøn, skal man så slukke lygten nogle gange? Nej, jeg tror ikke de... Det ved jeg ikke. Den er der et eller andet sted. Great.